Så fortsætter vi lidt igen. Ja. Hvad er det? Ej, det er den der ulv. Jeg så jo lidt af gameplayen på på YouTube. Untrained staff or patients entering these areas run the risk of electrocution, severe burns, coughing fits, and potential limb loss. Please turn away now. Yes, I am talking about you. Lad mig se den her klip fra YouTube. Næh, godt så. Godt, jeg ikke stod der, så ville jeg være død. Ej, den er rigtig. You're still alive. Nope. I thought you died or something. I lost track of you for like 30 minutes. No idea what happened, but I'm glad you're back. Look, I know you can see her. She wants something from you. Just... be careful. Nå, han ved, at det hun er der. Okay, det er skært. Enig. Oh yeah, go back to the laundry room. If I'm right about this, there should be an air vent behind the third washing machine. Go check it out. Jeg har jo lige været der. Bumpy, et eller andet sted. Som jeg ikke lige kan se. Og det. Super. Må være her. Den var der da ikke før. Jamen, det er det. Det er bare ikke det. Gå væk. Lind. Så er det der. Og husk at skrive, hvis lyden er dårlig, eller sådan noget. Og så... godt. Husk at skrive, hvis der er lyden er forkert eller noget andet, dernede. Med hvor det er i film. Video. Noget. Der er noget derude, jeg tør ikke gå ud. Det er næsten nødt. Den virker ikke. Følg virker den. Hvor var det? Skal vi løbe efter den? Eller lad være. Se om der er et eller andet specielt der. Næh. Godt. Se. Au! Der er en, der slog mig. Bag der. Nu kommer han, stop mig i den. Det skal lige væk her bare. Nå, dejligt. Lys. Nej, det er det.
En politimand? Det er ikke. Security gate opening. Please stand clear. Godt. Så er det meningen, at du skal åbne. Eller ikke? Ja. Au! Goddammit! Det er så irriterende, det her. Selvom det blinker og alt det, så kan man ikke se det. Løgnet det. Den her. Jeg kan ikke se flotte fix, når der er det der. Jeg ved ikke, hvorfor de har gjort. Kom væk herfra. Hey. Ah, shit. Nej, ah. Gør hernede. Hvordan kommer man op? Der. Skyld. Om morgen. Pakker. Nu der. Hvad var det? Så. Det synes jeg er lidt dårligt, at de har gjort det så mørkt i spil. Ja, det er creepy nok, altså. Men vi kommer hen til... jeg kan ikke huske det. Det er også en, jeg så. Jeg skulle lige se, hvad det var, før jeg begyndte at spille det. Der kommer også en, hvor der er fuldstændig mørkt, og man kan faktisk se en flok med skid, og så tager det bare 2 minutter for at genføre i hvert fald ham, som er død. Hey, det var du. Der er fandt med støb på ham. Yes, shit. Troede I lige, hva'? Den der noget her, der er fri. Lækker. Shit! Wow! Chok. Prøv at se, nu er der mørkt igen. Der er lys der, godt, men... mørkt, mand. Det er også det, der er meningen, når det er mørkt. Måske. Så mørkt. Wow. Synes godt, jeg så fædre. Nå! Hvor er det ting, jeg tænker på? Nå ja. Nej. Okay. Magic! Så går vi bare denne vej. Oh. Er vi i en eller anden drømmeverden igen? Oh. Der var der en der. Nej, nu stopper du. Vi er glad for, at vi ikke er udenfor den som. Skal vi gå det? Gør det. Hvis man kunne se... Man kan ikke se den. Næh!
det bare gå den her vej. Jeg prøver lige at se lyd, video, justere farven, lys. Det skulle være så lyst, som den overhovedet kan. Det burde kunne se noget. Jeg burde måske kunne se lidt mere af mig. Den er også lukket. Ej. Fanden. Nå. Må vi bare gå. Okay. Fanden. Var der en dør herfra? Nej, nu stopper du. Nej. Fanden. Hvad der sker? Jeg synes, altså den der, den kommer tættere og tættere på. Nej. Oh shit. Nej. Nej, den kommer tættere. Ah! Fuck. For helvede. Jeg vil ud herfra. Den bitch skræmmer mig livet ud, mand. Hold kæft, mand. Altså, nu har jeg ikke prøvet selv at spille det før, så det er derfor. Næste gang kan jeg så huske spil. Jo. Hey! Hey, jeg er her, jeg er her. Kom nu, hjælp mig. Please, red mig. Der kommer nogen. De kommer herind. Der kommer nogen herind. Jo. Okay.